Hej alle sammen, og velkommen til maj måneds 3 talks. Jeg håber virkelig, at I nyder varmen derude. Det var ikke så længe før, det går løs på dyreskuepladsen i Roskilde, når tusindvis af glade gæster skyder årets Roskilde Festival i gang. Vi er igen i år med som eksklusiv partner, og vi glæder os helt vildt. Vi sikrer jer med et stærkt netværk, mulighed for at oplade mobilen, og vi hjælper, hvis den driller. Bare besøg os i 3 Reload. Du skal selvfølgelig huske at hente Roskilde Festival-appen, der bliver din digitale Roskilde Festival-bibel. Det er her, du tjekker programmet, lytter til årets lineup og tilføjer dine favoritter til huskelisten. Og så får du også en reminder, så du når at komme op af campingstolen. Det er også her, du har overblik over særlige oplevelser, arrangementer og festlige camp-events. Og vil du være sikret strøm 24/7, kan du anskaffe dig en bærbar oplader. Du kan bestille en uundværlig Volt startpakke og afhente din oplader i 10 udvalgte 3 butikker. Volt startpakken består af Volt-oplader i RF18-kopper, iPhone, Lightning og Android-kabel. Og Volt-opladeren er naturligvis opladt i forvejen. Under Roskilde Festival kan du bytte din Volt-oplader til en ny fuldt opladt, så du sikrer strøm på mobilen hver dag. Du kan både bytte i Volt-boder samt 3 Reload-boder. Og du kan se mere ind på 3dk-rf18. Er du ikke festivalstypen, så skal du ikke snydes for gode råd til sommerferiens rejser. Har du 3 Like Home med dig, skal du huske, at vi fra den 23. april har udvidet 3 Like Home med Rusland. Hele 9 tidszoner kan du søge efter igennem, hvis du planlægger en rundrejse i landet, som er større end planeten Pluto. Med Rusland dækker 3 Like Home 29% af verdens landemasse. Samtidig har vi hævet forbrugsgrænsen på alle 3 Like Home abonnementer til 20 GB om måneden, og dem kan du bruge i op til 30 dage ad gangen. Og er du ude at rejse, kan du med fordel hente Around Me. Den her app giver dig en liste over de nærmeste banker, barer, hoteller, biografer, restauranter, supermarkeder, teatre og taxaer i den ferieby, du besøger. Rigtig smart, hvis du bliver syg under din rejse og skal finde et hospital eller akut skal bruge en tankstation. Så er der Tickets, og det er også en rigtig smart og gratis app, hvor du kan udforske de mest populære museer og attraktioner i den by, du besøger, og købe din billet på din smartphone. Og du kan bruge dine billetter, selvom du er offline. Det er igennem de appen og skal bare vises ved indgangen. Du kan også se, hvad der er omkring dig, og ud fra din GPS finde det nærmeste museum eller attraktion. Det var alt, hvad jeg havde til jer denne her måned. Jeg håber, I kommer til at nyde sommeren. Og så husk lige solcreme. Vi ses. Ha' det godt.